Nå. Med naturmødet, det er jo sådan en Christiania-sang, kan man sige. I kan ikke slå os ihjel, fordi det er genopstået som et online naturmøde. Moderatorerne, det er jo Anders Lund Madsen, det er Vicky Knudsen, det er Mette Valsted Vestergaard, og det er Jan Falkentoft. Politikerne dukker op, lige fra miljøminister Lea Wermelin over nærmest alle miljøordførende og en masse partiledere, gud hjælp mig. Jeg så der navne som Jakob Ellemann og Mette Abildgaard. Så er der hele holdet af forskere. Carsten Rahbæk kommer, og Rasmus Ejernæs kommer til at give den rigtig meget gas. Vi har formidlerne, hvortil jeg jo selv hører, og Vicky Knudsen er jo med, og Sebastian Klein og Bjørli kommer. Det er jo det rene 1, 2, 3. Så har vi NGO'erne med Maria Røgmert Gjerding fra Danmarks Naturfredningsforening og Flemming Fuglede fra Bæredygtig Landbrug og Lone Andersen fra Landbrug Fødevare. Og vi har jo også de virkelige kendisser som Bunderøven Frank Eriksen og Niels Hausgaard, som jo tilfører en lille smule, eller meget lokal kolorit. Og vi skal debattere natur, så det synger. Og ved I, hvad den bedste nyhed det er? Ved I, hvad den bedste nyhed er? Det er, at vejret bliver elendigt. Kunne I ikke have forestillet jer, at vi skulle sidde indendørs til et online naturmøde i 25 grader sydøstenvind? That wouldn't happen. Det vil simpelthen ikke ske. Men nu lover de 12 grader maksimalt og frisk til hård vind fra nordvest. Så der er simpelthen ingen undskyldning for ikke at sidde foran sin computer og deltage i verdens første online naturmøde. Og jeg kan love jer, at vi ses lige om lidt.